Hej, mit navn er Emily, og hvis du føler dig ekstremt træt eller energifattig, har behov for at tisse oftere end normalt, har rødt, hævet eller følsomt tandkød, brækken eller følelsesløshed og sår, der heler langsomt, har jeg gode nyheder til dig. I dag vil jeg tale om Sugar Defender, kosttilskuddet der bekæmper alle typer diabetes fra de første dage af brug. Så hvis du ønsker mere information om Sugar Defender, anbefaler jeg, at du ser denne video til ende, da jeg har en meget vigtig advarsel om dette produkt. Sugar Defender er et kosttilskud designet til at balancere blodsukkerniveauerne og fremme generel metabolisk sundhed gennem forskellige strategier. Det forbedrer insulinfølsomheden, letter transporten af glukose til cellerne og reducerer høje blodsukkerniveauer. Derudover reducerer det produktionen af glukose fra leveren fra ikke-kulhydratkilder, hvilket forhindrer blodsukkerspidser. En anden fordel er den forsinkede absorption af kulhydrater i fordøjelseskanalen, hvilket fremmer en mere gradvis frigivelse af glukose i blodbanen og undgår pludselige svingninger i blodsukkerniveauerne. Inden jeg fortsætter, skal jeg advare dig om, at desværre sælger mange mennesker falske produkter på internettet på grund af Sugar Defenders store succes, hvilket er ekstremt farligt for din sundhed. Den originale Sugar Defender er kun tilgængelig på den officielle hjemmeside, hvilket betyder, at du ikke vil finde det originale produkt på markeder, e-handelsplatforme eller apoteker. For at hjælpe dig med ikke at miste penge og ikke sætte din sundhed i fare, vil jeg efterlade linket til den officielle hjemmeside nedenfor i beskrivelsen af denne video. Ved at klikke på linket nedenfor vil du blive omdirigeret til den officielle hjemmeside, hvor du kan købe Sugar Defender uden risiko og uden svindel. Sugar Defender beskytter også betacellerne i bugspytkirtlen, som er ansvarlige for insulinproduktionen, mod skader og dysfunktion og bevarer deres evne til effektivt at regulere blodsukkerniveauerne. Disse mekanismer hjælper tilsammen med at holde glukoseniveauerne i blodet stabile hele dagen, fremmer bedre sukkerkontrol og forhindrer langsigtede metaboliske komplikationer som diabetes. Udover sin primære funktion med at fremme balancerede blodsukkerniveauer tilbyder Sugar Defender en bred vifte af sundhedsfordele. Det opretholder stabile blodsukkerniveauer, giver vedvarende og konstant energi hele dagen. Det støtter også vægttab og forbedrer stofskiftet med ingredienser, der fremmer naturligt vægttab. Ved at opretholde stabile blodsukkerniveauer hjælper Sugar Defender med at forebygge lidelser som type 2 diabetes og hjertekarsygdomme. Det stabiliserer blodsukkerniveauerne, forbedrer humør, mental klarhed og kognitive præstationer. Derudover tilbyder det næringsstoffer og antioxidanter, der beskytter mod oxidativt stress og inflammation, fremmer sund aldring og øget levetid. Samlet set fungerer Sugar Defender og er sikkert. Tusindvis af mennesker bruger dette produkt med fremragende resultater, og der er ikke rapporteret om bivirkninger. Så hvis du overvejer at købe Sugar Defender, skal du sørge for kun at gøre det på den officielle hjemmeside og følge behandlingen seriøst, dag for dag. Jeg håber, at jeg har kunnet hjælpe dig med al informationen. Jeg ønsker dig gode resultater, en god dag og tak fordi du så med.